Så, nu skal vi over og se, om den gider starte. Allan har lavet min tændrørskæber. Det ser meget bedre fast nu. Der skal også olie på. Åh, det er fint nok. Det er tykt noget, hva'? Det bliver spændende, det her. Dejligt at dufte til benzin igen, synes jeg. Så er jeg klar til at få skiftet tøj, og det gør man sådan her. Så hurtigt kunne det gå, og lad os så komme afsted. Vi er faktisk lidt travlt. Vi skal nå til fangen. Der er stumpmarked og englænder show. Englænder show stopper klokken 3, og stumpmarked stopper klokken 2. Og klokken er 5 minutter over 1 nu, så vi skal til afsted. Så er vi endelig kommet til Fangen Forsamlingshus, hvor der er englændershow. Vi starter dagen ud med en kop kaffe og en pølse. Det er jo perfekt og suverænt MC-mad, når man er på farten. Cirka 200 mennesker var mødt op denne lørdag for at se på de mange motorcykler og deltage i de forskellige workshops, udstillingen bød på. Der var mange motorcykler i alle afstøbninger, blandt andet Norton, BSA, Triumph, og der var også en enkelt Velocette. Her ser vi et meget sjældent eksemplar af en Triumph Bonneville T120 fra 1962. Den var i perfekt stand, og havde dog alligevel kørt 20.000 km. Der blev også vist en masse film på storskærm. Her ser vi nogle unge mennesker køre ræs på græs. Tænk, at man kørte på græs dengang, og så uden alt det sikkerhedsudstyr, vi kender til i dag. Albjørn MC havde også en stand, hvor man kunne købe mærker og flag til sit tøj. Jeg fik en lille snak med en af deres medlemmer om de arrangementer og filmaftener, de afholder. Jeg er jo selv medlem af Albjørn. Her ser vi et pragteksemplar af en Triumph Bonneville T120R fra 1969. Utrolig velholdt og meget flot stand. Ejeren havde ikke engang kørt på den selv. Det har været en dejlig dag, hvor jeg fik set en masse spændende motorcykler og fik lidt inspiration til mit egen. Nu skal alle de fine gamle englændere køres tilbage til hylderne eller måske også en garage her og der. Jeg er sikker på at vende tilbage igen næste år. Nu vil jeg køre ud til UK Bikes i Odense, hvor min egen Triumph skal have nye fælge og nye dæk.
Ja, den holder dernede. Ja. Jeg ved ikke, om jeg lige skal ringe en af dagene. Jeg bare sende en mail. Ja, sende en mail med... Ja, med man tænker på, ja. Yes. Ja, find ud af. Ja. Nu skal vi hjem.